Sådan. Nå, jeg smutter lige over og henter den. Køber en billet. Det er løgn. Fuck. Hey. Hvad står du og laver der? Så pas dig på. Jeg står og smager min maskine. Der kommer ikke nogen billetter. Hvad fanden er det, du tror, du laver? Jeg har puttet penge i det fucking maskine. maskine. Du har dårligt ej. Jo, jeg har lige Nu skal jeg fortælle dig en ting i København og Snud. Fucking maskine. Står du og ødelægger min maskine? Jeg har ikke ødelagt nogen maskine. Nu skal du til at slappe af din København. Den har taget mine penge. Prøver du modsat ordensmagten? Nu skal du slappe af din København og fnatte mig. Jamen for fanden, jeg har puttet penge. Skal du modsætte dig ordensmagtens lange arm? Nej, jeg vil du hellere have en bøge, eller hvad? Er det, du siger til mig? Jamen, jeg vil bare gerne have en parkeringsbillet. Nej, den kan du købe mig så. Ellers så står du til en ordentlig bøge. Jamen, jeg har puttet penge i derovre. Ja. Vil du hellere have en bøge, siger jeg til dig. Skal jeg skrive dig en bøge? Nej. Den kan du købe mig, ikke? Så slipper du også for bøgen, ikke? Har du forstået? Jamen, jeg har jo... Har du forstået, hvad jeg siger til dig? Du slipper for bøgen. Hvad har du af kontanter på dig? Det her... Ja, det er sgu et møg, hva'? 47 kroner. Men så lad gå for den her gang. Så meget koster den da ikke? Jo, det gør den da. Du betaler 47 kroner for en parkering. Ja, så slipper du også for bøgen, ikke? Så er der sluppet bil uden en bøge, ikke? For at ødelægge maskinen. Så giv mig min billet. Ja, men den skal du selv trække. Den virker jo ikke automaten. Nej, men den skal du trække hen i det. Dernede. Yep. Hvad mener du der? Her. Er du single, eller hvad? Du er nemt med, hvad? Hey, jeg prøver at hjælpe dig her. Jeg vil sgu da ikke ned på knæ. Jamen, det skal du da. Du skal ikke prøve på noget. Ned på knæ med dig og trække det for helvede. Der? Har du slet ikke forstået noget, eller hvad? Du skal trække billetten der. Ned på knæ med dig, forstår du det, ellers så får du en ordentlig bøge. Hvis du vil have din billet, så er det her, det foregår. Du skal bare åbne her. Det er fint. Lynlåsen sidder fast. Ja, du skal bare lige trække lidt på det. Jeg kan ikke få lynlåsen op. For helvede, så pas dig lige på, ikke? Jamen, det sidder fast. Præcis på der. Jamen, det er billetten, du skal have. Hvad er det ikke? Det. Ja, det er fint. Det er fint her. Hvad sker der? Den fucking automat, den virker ikke. Jeg skal bare komme afsted. Yes.